og snakket om, at man skulle gennemføre banen. Og så er det bare helt anderledes end, end vi har snakket om. Så har vi bare snakket forbi hinanden, tror jeg. Så kommer Louis. Er det Louis tur nu? Nu er det Louis. Nej, Louis. Det er hende nu, den lille Wendy og Louis der. Hun er med i jeres klub. Ja, ja, Du har også hadehunden. Har I en klub? ja. Sådan der. Det hedder DAF. Er det en dreng? Okay, det var flot. Ja, det er en lille dreng. Hvor mange år er hun? Jeg tror, han er 5 Fedt med et år. bagkryds. Ja, hun laver meget bagkryds. Jeg bruger altid meget, også til træning. Jeg synes altid, han Hvorfor skal Kom, så? Hvad er bagkryds? Ja, det er jo Hvorfor sådan sådan, lige Du krydser bag om hundens Ja. numse, så den ikke kan se dig. Nå, okay. Min hund, den vil altid Flot kigge efter mig. reddet. Flot reddet. Okay, hun tager simpelthen den lange. Ej, hun tager den lange. Det er for sat. Kom så, Wendy. Det er fejlfrit. Det er det. Skal Lune prøve den der? Oj. Ja!